Hvad fuck laver vi i Milano? Ved du det? Skal vi finde ud af det? Ja. Kom. Det hele startede med, at vi vågner i vores lejlighed i Bangkok 13:00. Herefter der havde vi en masse forskellige ting, vi skulle. Blandt andet arbejde, bentræning, massage, frisør, som vi faktisk ikke nåede, som I nok kan se på håret, og så nogle andre ting. Efter vi var færdige med dagen, var klokken omkring 00 til 1 om natten. Her der skulle vi altså til at pakke, grundet vi skulle nå et fly klokken 9 om morgenen, og derfor skulle vi mod lufthavnen omkring klokken 6. Selve check-in af bagage og komme igennem security gik egentlig nogenlunde hurtigt, men her er vi altså rimelig trætte, fordi vi har ikke sovet siden klokken 13 dagen inden. I Bangkoks lufthavn, der sørger vi for at få en kaffe, vi får en rigtig dårlig bagel, og derfra så skal vi selvfølgelig hen og have en massage. Og ja, i Bangkoks lufthavn, der kan man godt få massage, og selvfølgelig kan man det i Thailand. Massagen var faktisk topklasse. Efter massagen, der skulle der omkring være 40 minutter til, at vores fly det ankom, og derfor så var vi på vej mod vores gate. Da vi når ned til vores gate, der finder vi så ud af, at vores første fly allerede er 2 timer forsinket. Så vi tager en lille lur i gaten omkring 30 minutter, 60 minutter, inden at vores fly endelig ankommer, og vi kan komme ombord. Flyturen gik som altid faktisk meget nice. Der er mad på flyet, der er tv at se, og vi fik også lige en ekstra lur der, fordi som sagt, vi har ikke sovet i lang tid. Vi ankommer til Muscat, som er vores første mellemlanding. Herfra er det næste fly selvfølgelig også forsinket, og derfor så grundet det er samme Airways, Oman Airways, så har de connected op, og derfor så... Det var Elias. Men som sagt, vi kommer over til det næste fly, altså direkte fra den første 6 timers flyvetur over til den næste 7 timers flyvetur. Den næste flytur, den var meget lang, for vi har allerede været der 6 timer. Vi har kun sovet 1,5 time, og vi har været vågne i 1,5 døgn. Men it is what it is. Vi ankommer heldigvis til Milanos lufthavn. Godt, og alt er vel. Her tjekker vi så lige på vores telefon, hvad klokken er, og vi kan se, at den er 20:20. Og det undrer vi os lidt omkring, grundet af vores fly til København, det flyver klokken 20. Så vi tænker, at det må være fordi, at selve uret ikke har skiftet fra Bangkok-tid nu, og der er god tid. Men det er så her, vi finder ud af, der er ikke noget fly. Eller der er et fly, men det er i luften, og vi er lige landet. Herfra er der selvfølgelig ikke så meget at gøre, udover én ting. Og det er selvfølgelig at bestille en Airbnb i Milano, tage en ekstra feriedag, købe en italiensk kaffe og en italiensk pizza, og til at arbejde i Airbnb'en. Og det var egentlig pretty much den storytime. Nu er vi i Milano, og vi har lige brugt 7.000 kroner ekstra for flybilletter. Vi håber selvfølgelig, at forsikringen dækker det. Det ved vi ikke, men det vil være fedt. Elias han kører rundt på et elektrisk løbehjul, som vi nok har set i baggrunden, og der er faktisk ikke så meget andet at sige, end vi tænker, at vi lige tager med hjem til DK, og så ses vi der. Hej! Milano. Alright alle sammen, nu er vi i Milanos lufthavn, og vi er meget trætte, og jeg er meget irriteret lige nu. Ikke over noget, jeg tror bare lidt søvn, og så hele det her med, at vi endte i Milano for ingen nytte, fordi det der Oman-selskab fuckede op. De der flybilletter, det tænkte vi var billige nok, fordi det er bare en engangs flyrejse fra Italien til København. Det er ikke så lang tur, 2 timer, men de endte med at koste næsten 10.000 i alt, og vi skulle have taxa til en time hver vej, og med, of course. Så det endte bare med at blive en del mere, end vi lige havde tænkt, eller ja, et lidt mere større problem måske, end vi havde tænkt. Men til det, nu japper jo bare lidt, men til det, så vil jeg egentlig bare sige, hold altid positiviteten, fordi du kan ikke rigtig ændre sådan, du kan ændre udfaldet, når det er sket. Så vi kunne ikke ændre, at vi ikke nåede vores fly, fordi det var fløjet. Og vi kunne sagtens være pisseirriterende at ringe hjem til vores forældre og være, ej, det her er sket mod os, og være mega sur på Oman Airways. Det hjælper heller ikke. Så til alle de ting, der sker negativt i dit liv, om det er et fly, der bliver misset, og du mister 10.000 kroner for ingen nytte, og du har arbejdet derhjemme, så du har fucking travlt nu, når du kommer hjem en dag senere. Eller om det er det ene eller det andet, om du har smadret din telefon, om du er blevet stjålet eller whatsoever. Det nytter aldrig nogensinde at være sur på omstændighederne. Du kan godt være irriteret, men du bliver nødt til at komme videre, for ellers sker der ikke noget. Så lad aldrig nogensinde din glæde blive taget fra dig for noget, som allerede er sket.
hvis du er noget, du kan nå at ændre på, så prøv at ændre på det, hvis det kan give dig mere positivitet og glæde. Men hvis du ikke kan, så lad være, at omstændighederne påvirker dig, fordi du kan ikke ændre det. Tag det positive ved det. Vi har fået en hyggedag i Milano, og vi kommer heldigvis hjem til Danmark i dag. Alright alle sammen, nu er vi snart i DK, og det var den nemmeste flytur overhovedet, fordi vi var ude at flyve i 40 timer, og det tog 1,5 time, så det var easy. Og ja, vi lander om lidt, så skal vi lige hurtigt over til de der Oman Airways for at tro dem, så de giver vores penge refundering. Det gør vi selvfølgelig ikke. Men yes, så vi lander om lidt. Easy. Det er rigtig fedt at opdatere folk nu, vel? Sådan der, vi lander om lidt. Nu er vi landet. Super fedt. Hvorfor går vi herind, bro? Hvad er det, vi laver? Nå, hvor er vi så her? Bro, det der skal vi lige droppe lige nu. I den danske lufthavn. Vi er lige landet. Det ved vi godt. Nu skal vi over og klage til fucking lort. Det er Oman Airways. Hej, hvad vil I? Vi klager. Det der irriterer mig, det er, hvis du har et kamera på mig, så ligner det lige meget, hvad jeg gør, jeg prøver at være noget. Så hvis jeg sidder sådan der, så ligner det, at jeg prøver at se sej ud. Nej. Det går ud til flere mennesker. Det er derfor, vi skal gå internationalt med posing, bro. Filmer du? Okay. Alle sammen derude. Se os knip det internationale marked for posing inden for de næste 2 år. Vi går internationalt om et halvt år. Knipper det hele lortet. Og nu venter vi på vores bagage. Vi ser min komme op nu. Holy fucking shit. Live kommentator af bagageudlevering. Og der er min, jeg tager min nu. Kæft, det er besværligt det her. Jeg skal udenom 100 mennesker for at komme hen. Sorry her. Tak. Er det din? Yes. Ja, okay, fint. Jeg har den samme. Nå, Mix. Nå, så kan det godt være, du skal kigge. Nej, men jeg tror, det kan godt. Det må være alle dine. Ja, det er så... Femøren. She see money all around me. I look like I'm the man. Vi er lige landet i DK. Vi sidder tilbage på Istergade. Hometown, Vesterbro. Og det er den mest ambivalente følelse, jeg tror det er det rigtige ord, den mest ambivalente følelse at komme tilbage til DK efter du har været, det ved jeg godt, vi kun har været i Thailand i 2 måneder, men det har føles som et halvt år. Bare sådan, at der er havregryn, at der er tallerkener. Vi har ikke tallerkener i Thailand, det ved I godt, dem der følger med på min Instagram. Rent vand. Ja, nu er der rent, vi kan bare drikke vand. Ja, vi har også rent vand dernede, det skal vi bare købe. Sådan dernede, der kan man løbe, i Thailand kan du løbe tør for vand. Så nogle dage er vi vågnet op, og vi er sådan, ej, vi har ikke vand, vi har kontanter til vand. Men det var mærkeligt at være her igen, sådan der, der er havregryn, og der er vand, og sådan, der er tallerkener, og det er fucking koldt, og der er gråt, og der er mørkt. Meget ambivalent følelse. Alright alle sammen, vi er nået til vejs ende. Vi er i DK, kolde DK. Og jeg gider ikke jappe for meget, men eneste jeg har lyst til at sige, tak fordi I har set med. Det blev lidt en, hvad hedder sådan noget der? Vi kalder det bare spontan. Spontan alternativ. Spontan var det jeg lige efter. Det blev en spontan YouTube-video. Og det er heller ikke, den er super lang. Men jeg håber, at der har været, hvad? Eller super god, ja. Men vi tænkte, at vi ville gerne prøve at poste lidt mere ofte i forhold til YouTube, så at det ikke var sådan en gang hver måned, så jeg har lidt mere at se på. Og så er det selvfølgelig ikke alle YouTube-videoer, der kan blive lige så fede. Det giver sig selv. Men jeg håber som sagt, at I har, for 3. gang jeg siger det, har nyttet sig med. Gerne like, kommenter og subscribe. Og så gerne gå ind og følg mig på min Instagram. Jeg tænker allerede, I følger mig. Hvis I ikke gør, så gå ind og følg mig. Atlet Posing. Og så meget gerne også gå ind og filme manden bag kameraet, Elias, som hedder Phantom Production. Det kommer til at stå et eller andet sted her. Jeg skal lige være gå ind og filme ham. Det skal jeg nok stå for. Men gå ind og følg. Ryge pause. Ja. Gå ind og følg Elias, Phantom Production, på hans Instagram. Kommer til at stå her et eller andet sted. Ja, tak fordi I har set med. Hej. She see money all around me. I look like I'm the man.